I ansættelseskontrakten skal du som arbejdsgiver oplyse den ansatte om alle væsentlige vilkår for ansættelsesforholdet. Ansættelseskontrakten skal overholde de krav, der er beskrevet i ansættelsesbevisloven. Det indebærer beskrivelse af arbejdsforholdet, herunder løn, lønforhandling, arbejdstid, pauser og ferie med mere. Det gælder desuden, at alle dine medarbejdere har krav på en ansættelseskontrakt, hvis de har været ansat i mere end en måned og har en gennemsnitlig ugentlig arbejdstid på over 8 timer. Du har også ret til senere at ændre i ansættelseskontrakten uden at forhandle med dine medarbejdere, men kun hvis der ikke er tale om væsentlige ændringer. Det kræver, at du giver dine medarbejdere skriftlig besked og varsel om eventuelle ændringer med minimum samme varsel som medarbejderens opsigelsesvarsel. Hvis du ikke overholder reglerne i ansættelsesbevisloven, kan du blive dømt til at betale godtgørelse på op til 13 ugers løn. I særlige tilfælde kan godtgørelsen endda blive forhøjet til 20 ugers løn. Hvis du kan undskylde manglen, og den samtidig er ubetydelig for ansættelsesforholdet, kan du dog maksimalt blive dømt til at betale 1.000 kroner. Hvis du bliver opmærksom på en mangel i en eller flere ansættelseskontrakter, er det vigtigt, at du retter op på forholdet hurtigst muligt. Dette kan have betydning for størrelsen af godtgørelsen til medarbejderen. Der er en række lovpligtige punkter i en ansættelseskontrakt, som du kan læse mere om i mit uddybende blogindlæg. Advokat Anja Linde har speciale i ansættelsesret og sidder klar til at hjælpe dig og din virksomhed med juridisk rådgivning i alle ansættelsesretlige forhold.